Best for soil, solarisation, fordele og ulemper. Hej, mit navn er Miguel, og jeg er specialist i solarisation, en metode til jorddesinfektion, som anvendes her i Sydspanien. Metoden har fordele, men selvfølgelig også nogle ulemper. Disse vil blive præsenteret og forklaret i denne Best for Soil-video. Solarisation alene eller i kombination med organisk materiale er kendt som biosolarisation og er en meget effektiv metode til desinfektion af jord. Niveauet af smitstof i jorden reduceres nemt før plantning, og dette er en vigtig faktor i marken, hvor der er en historik med jordbårne sygdomme. Intensivt dyrkede afgrøder er modtagelige for angreb af jordbårne sygdomme og nematoder, og det er ret almindeligt, at der optræder mange forskellige i jord, som ikke er i balance. Solarisation og biosolarisation har fordele, da begge teknikker har en bred virkning og dermed giver høj grad af beskyttelse af den næste afgrøde. Sammenlignet med desinfektionsteknikker med kemi eller damp, så er solarisation billigere og har god effekt. Andre fordele sammenlignet med almindelig fumigation er, at der ikke er reststoffer. Det er ikke nødvendigt med ventetid fra behandling til plantning, så dette mindsker behovet for brakperioder. Solarisation og biosolarisation er naturlige metoder, tilladt i alle certificerede produktionssystemer, inklusiv økologisk landbrug. Derudover bidrager biosolarisation til at reducere spild på gården, da planterester kan bruges som organisk stof til biosolarisation, herved recirkuleres biomassen på gården. Der er der også ulemper forbundet med solarisation. For at opnå et godt resultat, skal meget specifikke betingelser være opfyldt, især høje temperaturer og solrige dage, hvilket ikke harmonerer med brakperioderne i tempererede områder. Derudover skal perioden vare mere end 4 uger, ideelt set 6 uger. Der kan være behov for at forlænge yderligere, hvis en efterafgrøde eller grøngødning anvendes til biosolarisation. Solarisation er en metode, som er anvendelig i væksthusafgrøder. Store åbne marker vil kræve store mængder plastikfilm, der så vil blive udsat for vind, fugle og andre dyr. Imidlertid undgår man de nævnte ulemper, da væksthusene er helt lukkede. På trods af, at plastik anvendt til solarisation er genanvendelig, så er plastik generelt et kontroversielt produkt at bruge til de fleste aktiviteter, herunder også i landbruget. En anden ulempe ved solarisation er effekten over for nyttige organismer. De fleste af de nyttige svampe vil blive reduceret i jorder med solarisation, men nogle nyttige bakterier bevares eller øges i antal. Udvaskning af mineraler og forurenende stoffer kan give seriøse problemer, så det er ekstremt vigtigt at kontrollere vandmængderne til den våde jord, før jorden tildækkes, da tilførsel af vand ud over mætning er uønsket.